Ja. Yeah. Vi kan sikkert også tage et rundt her om hele vinteren. Ja. Yeah. Er det sød, ikke også? Er det sød? Nej, er det værd?
Det går ikke. Det var en søs, Ive. Ja, det er Lasses. Det ved vi. Skal Lasse tage den? Det er det, hun siger.